Alright, nu skal der gøres noget ved Bjørn. Han er en katastrofe for tidssammenhængen og for kunsten. Så nu skal det være slut med ham og hans bedrageriske produktion af hulemalerier. Han har tilsyneladende forbedret sikkerheden, så han venter os sikkert. Men takket være Carmelita har vi alle optegnelserne over hans bjergbase. Så snart vi er inde, skal jeg finde æggekarne og sørge for, at de rørende nok... Altså, lav røræg. Lidt æggehumor. Ja, da. Bagefter, Bob, skal du klatre op i tårnet med hovedgeneratoren og vrikke trykventilerne åbne, så strømmen bliver afbrudt. De burde starte en alt ødelæggende kædereaktion i systemet. Murray, på det tidspunkt skal du være nået frem til det centrale kontrolpanel og sørge for, at ingen genstarter systemet, før skaden er sket. Selvfølgelig får du brug for dine smadreevner, hvis der kommer vagter i vejen. Herefter vil systemet være fuldstændig deaktiveret, og så kan vi gå på bjørnejagt. Sly, du skal tage dig af Bjørn, når vi finder ham. Ja, det er altså planen. I ved alle, hvad der skal gøres. Lad os så komme i gang og få lagt den bjørn på is. Okay, det er vores indgangsbillet. Carmelita, du kører med Murray. Sly, du er med Bob og mig. Carmelita, er du sikker på, at du er okay? Selvfølgelig. Hvorfor skulle jeg ikke være det? Altså, jeg tænkte bare, at du ikke skulle sidde og blive kold i den anden vogn. Bare rolig, haletrol. Jeg har min chokpistol at varme mig med. Her står jeg af. Jeg skal ødelægge æggekarne og nå frem til mødepunktet. Hold jeres kommunikationskanaler åbne. Vi ses senere. Okay, Bentley. Bare pas på, hvor du går. Altid, Sly. Alt. Hvis jeg får frakoblet det æggekar, vil vedligeholdelsesbroen sikkert rejse sig. De ser ud til, at de kar er vinddrevet. Smadret, de skal lige så meget hjælpe dem ind. Hvis den opgave er for min eksplosive pige. Hvis jeg får frakoblet det æggekar, vil vedligeholdelsesbroen sikkert rejse sig. Det ser ud til, at de kar er ikke så dårligt. Det var det første kar.
Sådan. Nu skal jeg bare nå frem til den afsats. Jeg må ikke lade de hamre lave mig til skildpadde lavkage. Så står den på eksplosive pile. Se, det kalder jeg en ekstrem defekt. Det er tårnet, Bob. Du skal nu finde ventildækslerne og lirke dem løs for at afbryde strømmen. Ja, det er en farlig klatretur. Men hvis nogen kan klare den, er det dig. Jeps, vi ses på toppen. Held og lykke. Marie, er du okay? Yep, jeg er okay. Hyt med mig. Jeg finder jer, når jeg engang slipper ud af den her vanvidsmaskine. Sly, vi har et andet problem. Okay. Vi skal have Murray til at dække kontrolpanelet, men nu er han væk. Hvis den vagt får genstartet systemet, så går hele missionen i fisk, og vi er lige til at fange. Udført, synes du ikke? Hey, det var næsten en kompliment. Den modtager jeg. Godt driblet, Sly. Tak.
Nu skal vi finde Murray. Jeg vidste, jeg skulle være drejet til venstre. Haha, det bliver så et skæg, som er malet med æg. Og jeg giver hele Cooper Bandans smag. Bjørn, det store brød får med mig at bestille. Kast bomberne! Murray vil gerne battle med dig, mester. Murray, vi må hjælpe ham. Øjeblik, gutter. Den klarer Murray. Hvad? Det er okay. Bentley har ret. Jeg tror på flodhesten. Og hvad? Hvad har vi her? Lidt lyserødt besvær. Tro mig, makker. Jeg er til besvær. Jeg er træt af Cooper-fjolser. The paradox. Alderen værd. Det eneste, jeg ville, var bare at stå på skøjter. Nemlig. Okay. Nej. Det er ikke okay. Ved du, hvorfor Bjørn elsker skøjten? Det er så rent, ikke? Det er bare mig og isen. Ingen problemer, ingen brøvl, ingen bekymringer. Lige siden jeg var en unge, en lille knægt, har jeg kun følt mig rigtig fri på skøjter. Og nu kommer I Cooper-knægter op og ødelægge det hele. Men sådan kommer det ikke til at gå. Så du må hellere tro om I gentykke. For nu skal Bjørn vise dig, hvordan man stopper skøjter. Manna! Det her tager jeg 2 sekunder. Her kommer Bjørn! Ingen er hurtigere end Bjørn Express! Måske vandrer du af hyggelig jul!
bjørn! Ingen er hurtigere end bjørn, ekstrakt! Murray. Du var skøn. Den præstation var til topkarakter, Marker. Tak alle sammen. Jeg skulle jo rette op på alle mine fejltagelser. Murray, vi begår alle fejl. Det sker. Men det gør ikke noget, for vi er et hold. Vi hjælper altid hinanden. Det er derfor, at vi er de bedste. Ja, det er rigtigt. I dag var du helten, Murray. Det må du aldrig glemme. Altså. Hey, jeg er hundesulten. Er der noget at spise? Pomfritter? Pizza? Et eller andet? Eller et æble? Carmelita var kølet lidt af, men hun havde ikke tilgivet mig endnu. Og det forstod jeg egentlig godt. Hvorfor skulle hun slå sig sammen med en flok 20? Det ville stride imod alt, hvad hun stod for. Jeg kunne mærke, at det var en svær beslutning. Men til sidst indså hun, at det sandsynligvis var hendes eneste chance for at sætte Le Paradox ud af spillet. Dimitri var glad for at høre fra os, for han havde frygtet, at hans venner havde siddet fast i en tidsrejse, hvad det så end skulle betyde. Han fortalte os om vores næste mål, England i middelalderen. Og det viste sig, at Bjørns krone var den perfekte genstand til at få os frem med. Så selvom vi kun havde afsløret hans isaldersvindel ved en tilfældighed, havde vi heldet på vores side. Så vi var optimistiske, da vi begav os afsted mod nye oplevelser og udfordringer. Vi var ankommet til gode gamle England for at finde min forfader, ridder Gallet Cooper. En galant ridder, der havde grundlagt Cooperordenen. Det vi fandt var desværre alt andet end ordentligt. Ridder Gallet havde mistet al værdighed og optrådte som nar i et lokalt cirkus med latterlige kostymer og det hele. Den fæle lugt af Le Paradox hang tungt i luften. Vi vidste ikke, hvad der foregik, men vi vidste, at det var slemt. For at gøre det hele værre, havde vi endnu ingen oplysning om Penelope. Bentley viste ikke, men jeg vidste, at han inderst inden var bekymret. Forhåbentlig ville vi snart få nogle svar. Men først skulle vi en tur i cirkus.